Hvis du søger Vesterhavegårdens vingård, er det ikke spor svært at finde den. Med den nye skiltning bliver du nærmest sat ved hånden og guidet direkte ud til stedet, der er lige så afsides liggende, som det er aktivt. I dag skal vi ud for at følge eventen, der hedder Mad over bål. Og det hele starter med, at Jesper siger, at deltagerne gerne må. Så nærmere, I må gerne. Kom op og få et glas. Kom op og få et glas her, og så god. Hvorefter han vil. Byder jeg rigtig hjerteligt velkommen her til Vesterhave Vingård. Det var hyggeligt, at I havde lyst til at deltage i dette projekt. Vi startede jo faktisk et lignende projekt sidste år, det var en vild succes. Og derfor synes jeg også, at vi skulle prøve at gentage det i år. Skal vi ikke lige sige skål? Og så skal jeg lige fortælle jer, hvad det er, I har fået i glasset, fordi det er jo vigtigt. Skål og velkommen. Det er simpelthen vores museerne rosévin fra 2022. Den er lavet af to druer, Ronde og Bordeaux. Det hedder altså en cuvée, når man blander druerne. Og det er sådan at man kan bruge sådan en anledning, som vi har lige nu. En velkomstdrik. Den er også god at bruge til terrassen, bare en sommerdag. Og så er den god at bruge også til skaldyr, fisk og sådan noget. Og lette kødretter kan den også bruges til. Og det er sådan en lidt farlig type vin, fordi det er sådan en, man hurtigt får lyst til et glas mere af, da nu man har drukket en. Men så må I bare sige til, I skal ikke mangle noget vin i dag. Men jeg har lavet et hårdt program, det skal I bare vide. Vi skal smage på rigtig meget vin og masse spændende mad, fordi da jeg så, hvad Charlotte hun kommer og disker op med her, eller I sammen med Charlotte disker op med, der bliver altså brug for noget vin. Charlotte hun leder nogle hold op, så skal vi ud og sanke. Og det vil jeg sige, Charlotte, jeg synes, det er sådan, det måske er bedst, at du lige forklarer, hvordan den del af programmet skal foregå. Jamen, vi starter lige. Der er nogle ting, vi skal preppe. Vi har noget dej, der skal laves af forskellige arter, der skal stå hæve. Vi har nogle rejer, der skal pilles lidt forskelligt. Det går vi i dybden egentlig om lidt. Så går vi på sanketur, det vil sige, vi går i samlet flok. Vi tager kurve og en spand med ned til stranden. Og så undervejs, så fortæller jeg lidt om, hvad vi kan finde. Og hvad vi skal have med tilbage. Og så går vi tilbage ind gennem skoven. For der er også nogle spændende ting. Vi må ikke rigtig sanke derinde. Det er en privat eget skov. Men derfor kan jeg godt vise jer, fordi det er også noget med andre steder. Så kommer vi tilbage hertil, og vi går i gang med madlavningen. Og kort menuen. Vi starter med en rejebisk. Det er en slags rejesuppe. Hvor vi skal have snobrød med et twist. Vi laver både snobrød natural, men vi laver dem også, hvor vi har vores egen pesto i med vilde urter i. Så ligesom prøve det af. Vi skal også lave noget ramfløjsmør. Jesper han har en lille smule ramfløj, det skal han have en idé med. Så skal vi til hovedret have coq au vin, lavet i gårdens rødvin. Vi skal have nogle havkogte kartofler, det vil sige, vi går ned og tager noget havvand med op. Og så har vi noget tang med op. Og jeg kan lige så godt sige det med samme. Der er blå flag nede i Karpiks Minde, og det vil sige, at vandet her det er rent nok. Og det er også derfor, vi godt kan sanke ned på stranden. Sikkert. Vi skal selvfølgelig stadigvæk skylle ting, men vi koger også vand og sådan noget, så det er sikkert for os at spise. Og så slutter vi af med pandekager og danske jordbær. Og så har jeg stået og lavet rabarbersuppe, som jeg håber, I vil nyde. Til, så det bliver pandekager med is, men på en lidt anden måde. Eller for lidt. Og så kan man altid ved det næste område. Man kan altid blive mere. Men det er også det, nu får lov til at stå og trække, mens vi er nede og sanke. Og så kan vi mærke efter, når vi går tilbage, når vi satser. Og det er også derfor. Jeg har men har du også kunnet vanille sukker? Nej, ikke nu. Og jeg heller ikke kunnet salt. Nej, men jeg kan kun én ting. Lidt salt her. Jamen, det er simpelthen en bunke af afklip fra vores vinstokke, da vi beskar alle stokkene sidste år.
Når vi beskærer, så skærer vi jo altid først nogle stiklinger fra, og så resten samler vi. Og så samler vi det sammen til næste års, når vi holder bålmad. Det vilde køkken med vild vin og over bål. Og det holder, det er sådan et arrangement, vi holder 1-2 gange om året. Og der bruger vi simpelthen afklippet her. Og sådan ser sådan en bunke ud. Den er et par år gammel, den her, så det, vi har samlet lidt sammen. Men det er alt sammen tørt, og det gode ved, at vi netop bruger afklippet, det er, at så får vi aromaen ind i maden fra vinstokken. Og det mener vi har en vis betydning, når nu vi skal smage på maden lidt senere. Sammen med vores vin her fra stedet også, som de her vinstokker blev brugt til at lave af. Så det er lidt sjovt. Og det er så et par æbletræer, der er døde. Det sker ind imellem, fordi vi havde i sin tid 3.000 æbletræer. Der er nogle døde, der er nogle, der er smuttet undervejs. Og de dør altså en gang imellem. Og dem skærer vi så også op og bruger til, når vi holder bålmad. One more fire. Yeah. Fedt. What? Over there. Over there. Yes, we have to make a fire up there too. Okay. Jamen nu står vi jo så her, hvor vi... lige om lidt skal have gang i noget mad over bålet. Og Josh, vores fantastiske praktikant fra Indien, han hjælper til med at få gjort det helt klar. Han er også gammel spejder. Right, Josh? You're also old boy scout. Yes. Just say yes. You don't need to be a boy scout to do this. Men faktisk har Josh lige fortalt mig, at han er uddannet kok og restaurantmand, og nu skal han lære at lave vin i Danmark. Han kommer helt fra Indien, og han er under uddannelse i Frankrig og i Tyskland på vingård der, og nu skal han se, hvordan vi bærer sig med at lave vin i Danmark. Og han har fundet frem til vores fantastiske økologiske vingård her, og har hørt, at vi laver god rødvin. Så nu vil han lære at lave det også, og så er det hans idé at starte vingård op i Indien. Right, Josh? Yes. You understand fully? Yes, yeah, some things. I'm telling all of your history, what your plans are. Wow. Og Josh skal også lære at lave mad over bål, selvom han er ret skrab til det i forvejen. Men det kan være, at han kan lære os lidt også. You can learn us something. Yeah, right? New. As a cook, yes. Yeah. Indian cook over the fire. Vi skal have gang i det her bål, og vi skal have gang i et bål mere, fordi vores kok, Charlotte, hun har vilde planer om at skal have gang i en hel masse forskelligt. Jamen, lad os gå. Nu går vi bare samlet ned, og så prøver jeg at fortælle så godt. I må gerne lade det blive stående, fordi at, vi kommer til at gå lidt, og det er ikke det... Man skal være lidt terrængående. Det her, det er rød tvetand. Den er også spiselig. Mm. Så den er faktisk også spiselig, rød tvetand. Mm. Ikke spise en øjenhat. Nej, det er en svamp. Hvor fandt du den? Den stod lige her. Nå, det står der. Mm. Bare toppen af den, men du kan spise hele planten. Er det til salat, eller er det... Til salat, men det er også en, det er jo egentlig meget sød lille blomst. Ja, flot. Ja, altså rigtig mange af dem, de er jo bare til at spise rå. Selvfølgelig det er jo lidt bitre, og det er rigtig mange af de her vilde urter, vi kommer til at sange, de har sådan noget bitterhed. Ja. Der er meget bitter. Mhm, men altså... Og, altså... altså brændnælle kan man også spise med dem, men man kan faktisk også spise de her buer. Det er faktisk også spiselig. Det er klisterplanten, klæbrebet. Ja, ja. Klisterplanten. Ja, klisterplanten. Den er også spiselig. Det kalder børnene i hvert fald. Men det er det også. Den er ikke så giftig. Nej, han er ikke giftig overhovedet. Ja. Men I kan jo godt plukke lidt, hvis I vil. Vi har jo kurve med. Rigtig mange af de her vilde kåle og blade og sådan noget, det kan man faktisk bruge ligesom spinat eller grønkål. Enten i rå i salater, eller stue dem, eller sådan noget. Så det kan vi også lige nappe lidt med. Vejbrød! Men det er bare lige det dumme sted. Men nu er det her, jeg så den. Så det kan være, vi er heldige, der er lidt længere herhenad. Ja. Det her, det er strandbede. Og jeg tænker nu, det
Det er ligesom sølvbeder og sådan noget. Og faktisk er strandbed også den urplanten til vores rødbeder. Så der er... Så den her er helt vildt fantastisk. Igen, altså man kan bruge hele planten, stængel og blade, fuldstændig som spinat. Og den er jo simpelthen bare så lækker. Ikke herude. Det er noget, man har fremavlet. Men faktisk, altså så er strandbeden urmoderen planten til rigtig mange af de beder, vi kender i dag. Nu skal man lige have det værste salt af, eller sand af. Men hvis man tager dem og spiser dem, som de er, så smager de af sand. Det er simpelthen havvandet, der har afgivet smag i dem. Strandarve. Dem skal vi noget af også. Og så har vi simpelthen kronen på værket. Strandkål. Og som I kan se, når I kommer også herned, ikke også? Så heroppe, der ligner det små broccolihoveder. Det er fordi, den blomstrer nu. Og jeg vil lige sige, det her, det er vidderligt toppen af poppen. Altså, det skal man unde sig selv. Det er, det smager, det er jo sådan, det her blomkål, asparges, broccoli i en. Det er helt fantastisk. Den er meget, det er en meget smuk plante. Den virker næsten kaktusagtig i sine spidser. Ja, i bladene. Jeg kender den godt. Vi kan også sagtens tage noget skvallerkål. Der er masser af det. Det kan man sagtens. Jeg har lavet pesto med skvallerkål. Det smager fint. Men det, der kommer selvfølgelig også en masse ost og alt muligt andet i. Så. Og man bliver faktisk overrasket, men, det, man skal, det, men lige svampe, dem har det sådan, dem skal jeg altså være 100% sikker på. Og det er lige der. Ja. Fordi det, jeg vil ikke være skyldig, at der er nogen, der får de maven eller det, der er værre. Mine personlige favoritter. Jeg kan få den fri fra brændnælderne. Og den var lang, den der. Det er løgkarse. Og det er simpelthen så genialt, for den hedder den smag, løgkarse. Altså, det kan næsten ikke blive bedre. Og der kan man både bruge blade og blomster og stængel. Stænglerne, de skal bare lige blancheres lidt. Så dem, og der står længere hernede af, ved jeg. Men det er den, jeg lige gik og var på jagt efter. Og det er jo simpelthen en lækker plant. Så det skal vi lige få noget mere af på vejen hernede af. Det er god skarpnit. Den er god, den er også. Men det er bare lige, jo, men vi tænkte faktisk, at der kom alt det aske op til os. Det er når du har en skarp kniv, så glider løget ikke ud af, når du laver det her. Eller så. Skal I skåle lidt i lidt god vin? Ja, det er ikke tid. Og bagefter, jeg ved ikke om du hørte, du sagde, så skal vi skære asparsen ud i bittestykker. Jo. Og det skulle I tage tallerkenen? Ja, først til aller sidst, ikke? Og vi skal putte dem i tallerkenen. Ja, præcis. I gryden. Præcis. Dem, og så rejerne. Ja, så der er I fordelt. Så vi fordeler det i forhold til kvadratmeter. Ja, men det er bare, hvis vi kan stikke ind under noget der, så kan du godt. Nu skal jeg ham ikke her. Nu kom der lige lidt mere. Og så stik dem ned i jorden, stik enderne ned i jorden. Der er kul på nu. Når man ikke den kan... Ja, så tænker på, at vi tager de her svampe, når vi kommer, så skal vi... Kom på de dine store nu, skal vi lige... Can you help here? Ja. Yep. Are you busy? No. Ej, den kunne da vinde den. Jeg har da fået det. Altså, op til dog. Ja. Er det pæk? Det kører godt, det der med at få rullet brød der. Nu begynder de at få lidt farve. Kom over til mig på et tidspunkt, når jeg er tomme glas. Er det har vi ikke tid til. Ja, det har vi ikke tid til. Nej, det kan jeg se. Er det virkelig rigtigt? Kan det have sin? At du siger nej til et glas vin? Nej, det gør jeg normalt ikke. Nej, men jeg ved lige nu har jeg hænderne. Du skal lige tømme den, for det er en anden slags. Nej, du må fandme ikke hælde ud. Det er rigtigt. Jeg kan godt se den. Og det er en ren rondo.
rosé. Det er den mest dyrkede rødvinsdrue i Danmark. Ja. Okay. Og den er fra 23, så det er en frisk, ung rosévin. Ja, det må det være. Og hvordan går det med rødvinsdyrkningen i Danmark rent faktisk? Det vil sige, det den, går bedre og bedre. Ja. Den, du går rundt med nu, det er ikke det samme, som vi fik tidligere, så? Oh, nej, ja. Den jeg går rundt med her, det her, det er en ny en. Det er en ny æggersmag før. Nej, nej. Det er ugen før, kan jeg huske. Så lavede de et stunt. Vi sad ved lejebord, så kom der en mand med en jagt i her. Det er fredag. Der er en krybskytte i skoven. Og vi har, han har skudt dyr. Jesper, er det ikke og han vil 7. Komme og hente juni, der er det der seafood noget? Og så skal vi hjælpe med at lave et overfald på ham, når han kom. 7. juni. Vi troede på det hele. Så vi lå ude i skovbunden, og så kom den der mand. Jeg har, jeg lægger fald over en salgæst. Og vi var ved at skudt på det. Det var sådan noget, ja. Det kan godt være lige lidt konservativ her i starten, til jeg er sikker på, at alle har fået. Det kan godt være, det er nemmere at gå den anden vej. Kan du så to? Ja, så skal jeg stille mig den anden vej næste gang. Jamen næste gang, der er det høfligt sig selv, bror. Nå jamen, jeg kommer med næste på flere. Og det er dit lille transportable. Så vi kan bare sætte nogen derhen, ikke også? Jeg har bare tænkt mig at lave, og så sætter sådan noget i. Så får jeg. Det kan godt være, at I skal rykke de der tallerkener tættere på. Ja. Så går det hurtigere, for ellers er det mig, der skal række længere. Og der var en lærer, der kom bagfra. Ja, jeg sætter mig ind. Det hører jeg nogen sige. Skal have en hund. Så tager jeg bare ind. Jeg sætter en til en anden så.